Hej, jeg hedder Lisbeth Lautrup Knudsen, og jeg er formand for Vilhelmsborg Festspil. På Festspils vegne vil jeg gerne ønske jer alle sammen et rigtig glædeligt jul. Jeg er formand for Vilhelmsborg Festspil, og det er jeg, fordi det er rigtig, rigtig sjovt at være. Og lige nu ser jeg meget frem til, at vi har 25 års jubilæum til sommer. Og skulle der være nogen, der ikke ved det, så spiller vi faktisk Matador til sommer. Og vi har nogle rigtig sjove planer for vores bodområde, som vi laver om til Korsbæk by. Og det bliver rigtig fint med folk, der er udklædt, og folk, der går op og ned ad gaden og laver sjove ting og sager. Vores mad bliver også lidt anderledes, det kan I også se inden for vores hjemmeside på et tidspunkt. For lige nu der er menuen nemlig en hemmelighed. Som formand, så har man også det, at man skal gå rundt og tale med folk og snakke med alle de frivillige og sørge for, at de har det godt. Så står jeg også nede på scenen til premieren og holder nogle taler og sådan noget. Det skal man jo gøre. Og passer sponsorerne og går rundt og sørger for, at Festspil har penge nok. Og det er faktisk en rigtig underholdende opgave. Der er også meget arbejde, men sådan er det. Og man får det hele igen, når alle de frivillige kommer og siger, at de har haft en rigtig god sommer, og de har det rigtig sjovt. Og når alle vores publikummer går ud og siger, hvor har det været en hyggelig aften, og nej, hvor er det altid godt herude på Vilhelmsborg Festspil. Så vi ses til sommer.